Rigtigt. Og nu... Nå, Polakken, han røver. Nu siger Polakken, at rystelig, det må være skrækkelig. Og det betyder, at han har alle klar til at spille morgensang. Mine damer og herrer, vi har forberedt, og det er rigtig, rigtig dejligt, at vi kan huske, at vi skulle holde i hånd og prøve en række to og to ind i den store aula på skolen. Og så skulle vi synge en sang. Det skal vi gøre nu, mine damer og herrer. Der er morgensang med The Bowls, og det er fuldstændig gratis. Så vælge med. Jeg vil sige, at der er sket en del fejl undervejs. Blandt andet så den morgensang, vi får på storskærmen heroppe. Det er ikke 100% sikkert, det er den samme, vi synger, for den har vi glemt at skrive af. Så det kan også ske, at vi synger to forskellige, men I skruller bare med. Og så er der noget med, at man kan vist ikke se starten og slutningen af hver linje. Men altså, ja. Hvad fanden, det er jo bagateller. Ja. Jeg ved ikke, det er på at Peace.
Thank you.
I'm feeling that keen.
They're turning down the lights. It's late now, late now. Guess it's time to say goodbye. It's time to die now. And it's time to go along the cliffs at night. We'll take you home. Hey, take a look at the pond. Oh, what a beautiful sight. Sikkert haften.
Gid du kom til Skanderborg og vinde mig. Gid du var så sæt, at jeg kunne se dig. Og gid du kom til Skanderborg og lukke.